challenge uge 4. Sugar. Ja, hvor er du dygtig. Hvor fint. Flot. Ja, hvor er du dygtig. Flot, Sugar. Godt. Ja, hvor dygtig. Dygtig. Wow, hvor du kan. Ja, så flot. Sugar. Yeah, det var fint. Hvor er du dygtig, Sugar. Så flot. Du er dygtig, Sugar. Det var så flot.